Hallo, hallo alle sammen. Velkommen tilbage på kanalen. Søvrøven byder velkommen til endnu et afsnit inden for Ark-serveren Happy World og på mappet Ragnarok. Og prøv lige at se den der baggrunden her. Jeg har virkelig haft travlt hele natten. Ej, jeg tager bare fis på jer. Jeg er på ekspedition. Jeg fik besøg i morges, da jeg egentlig troede, jeg skulle til at starte med at optage og samle lidt ressourcer. Så kom ulven forbi og hilste på, og har faktisk været med til at samle en masse materialer til mig, og super fedt. Og så er vi taget på en lille ekspedition, og lige nu, der er vi hjemme hos ulven, i ulvens base. Prøv lige at se en mængde af dyr, hun har samlet sig sammen her. Og vi har faktisk også fået en gave af hende, hvilket jeg er super glad for. Nu har hun lige fået den af mig et øjeblik, men vi kan da lige hilse på ulven, hvis jeg kan finde hende. Hvor er der hende? Der er hende. Halløj, ulven. Velkommen til. Hej. Hvor er det fedt at være på besøg i din base her. Den er super fin, og du har nogle super fede dyr her. Du havde en enhjørning herovre, lagde jeg mærke til, som du var rigtig, rigtig glad for. Og hvad er det? Er det en dreng eller en pige? Det kan jeg ikke se. Det er en hund. Det er en hund. Så venner, vi skal altså have fundet et navn til den her flotte enhjørning. For den er hun rigtig glad for, kunne jeg forstå. Og det er et pigenavn, vi skal bruge. Så det må I lige komme op med i kommentarerne. Så vi kan få givet den et navn. Den skal ikke være her uden navn. Det duer ikke. Og så har hun viveren og metalsamler. Perfekt. En super fed base. Og hernede, der er der drivhus. Hvis ikke I har været her før, så kan I altid... Hvis I kan finde den, jeg er svært ved at finde det. Jeg forsvandt hele tiden. Jeg flyver ikke så hurtigt jo. Og vi kan godt komme ind derovre. Men du gror, ikke, du gror ikke så meget nu. Nej, der har lige været lidt væk og sådan noget, så... Fair nok. Efter år, der er der planer. Det er altid hyggeligt. Og så er der denne her, Brutus her. Damn. Men det var en farlig rejse ned, det skal jeg lige hilse at sige. Og jeg har også allerede... Ja, okay, ikke? Så kender man pigerne, når de spiller Ark. Sådan skal det være. Go for it, man. Det er så fedt. Det er så fedt. Det skal ikke kun være et drengespil, det her. Selvom der er nok nogen, der vil tænke, at det er kun for drenge, men det er det absolut ikke. Lad os gå ind og se basen herinde. Jeg har faktisk været ved at dø her også, fordi at jeg løb rundt og hoppede lidt på klippen, og jeg synes, det var lidt sjovt. Så hoppede jeg ud over. Så, men ulven redde mig, og jeg er meget glad. Men vi har faktisk fået et Vibern-æg, et Lightning Vibern-æg af hende, som hun arbejder lidt med i øjeblikket for os, på alle sine maskiner og apparater her, som vi slet ikke er nået til selv endnu. Og så har hun hende her stående, en S plus Nanny. Jeg har prøvet at snakke med hende, men hun svarer ikke. Det kan være, fordi hun mangler strøm. Der tænker jeg så, tænk hvis ens kone ligesom var på strøm. Hun må kunne slukke for hende en gang imellem. Det var bare fedt. Nå, det siger vi ikke til nogen. Og herovre, der kan vi drikke vand, og det gør vi indimellem, fordi det har varmt herude. Det ligger ude i ørken. Sådan stort set. Vi er lige i kanten af ørken herude, så der er mange farlige dyr. Der har også lige været en tiger på vej herop før, for at sige hej til os. Men den klarede hun fuldstændig i stiv arm. Og så har jeg taget vores Pterodon med på flyvetur. Og den har jeg lovet at skulle give et navn, så det gør vi lige med det samme. Og der var en, der foreslog Harald Spidsnæb. Så ja. Harald Spidsnæb, hvis jeg lige kan stave. Næb. Næb. Sådan. Harald Spidsnæb. Værsgo. Og han har også fået lidt levels undervejs. Jeg ved ikke, om han har nogen lige nu, vi kan bruge. Og der er kommet en enkelt her. Så skal vi have lidt mere movement speed for det. Det er en ekstrem lang flyvetur, og det tog rigtig lang tid at komme herud på halvspidsen her. Der er vores gave. Hvad siger I så? Og det er altså ikke hvad som helst. Det er level 316 Lightning Wyvern. Den er vi altså bare super glade for. Jeg siger bare rigtig mange tak. Er du ved at udklikke? Ja, men jeg tænkte, at du leder af din egen tribe.
Ja, det tror jeg nok. Sølvværende strike. Prøv at holde E. Prøv at holde E nede ved mig. Og så sige allieret. Jeg kan erklære krig med dig. Men du ikke... Ja, så kan jeg rekruttere dig til min stamme, men det vil du nok ikke, tænker jeg. Nej. Nej, det tænker jeg nok. Det kan jeg sådan set også godt forstå. Sådan, nu har du alliance... Deroppe er den. Ja, rolig nu. Vi har snakket om det der med elektronik og mig, ikke? Sådan. Det vil jeg skide på. Sådan. Sorry. Det var ikke pænt gjort herinde. Jeg rydder lige op efter mig. Hvad lavede jeg? Hvad siger du? Jeg samlede bare lige mine brutter op. Og så er der også dem her. De her bruger jeg. De er meget søde. Der er også nogen herovre. Hun har faktisk ret mange dyr her i sin base. Så jeg ved faktisk ikke, hvad hedder det. Det er ådder. Ja. Nu inviterer du mig ind i din base. Inviterer dig ind i min base? Du er der her. Nej, jeg skal smide dig ud igen. Eller hvad? Nej, det kan jeg ikke lide. Det går nok. Nå. Yeah, smid den til nogle af de andre, de kommer på. Det går nok. Men så kan man lave en alliance med hinanden herinde? Ja. Okay, fedt. Ikke så tosset, men det er fint gang. Der er 7 dage til den udklæder. Nej, det er den forholdende. Undskyld. Der er 9 minutter til den popper ud. Så venner, jeg tror, at jeg kalder jer tilbage igen, når ægget kommer frem. Og så kan vi lige få set, hvordan den ser ud. Vores nye vejvand. Det glæder vi os lidt til. Så vi ses lige om lidt. Hey! Jeg hiver lidt tilbage igen, venner, fordi at vi er lige blevet enige om, vi bliver nødt til at prøve det her med at prøve at være i krig med hinanden. Bare et øjeblik. Vi skal lige se, hvad der sker. Inden vi gør det, ikke? Kan du så ikke lige give mig nogle materialer til at bygge en seng? Jo. Fordi altså skadet... Nej, det kan jeg egentlig ikke. Jeg er ikke med den. Jeg kan nok ikke engang... Nej, ved du hvad? Jeg kan nok ikke engang bygge den jo. Faktisk. Fordi at så er jeg jo... Så er vi nok ikke så meget venner, så vi kan... Så vi kan bygge sengen. Ved du hvad? Vi prøver bare. Bare lad være med at slå mig ihjel, okay? Vi nøjes med, okay. Jeg slår dig ihjel. Det er også meget sjovt. Sådan. Nu er vi i krig med hinanden. Får du lige den der? Nej! Nej, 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 nej! Ikke det der svær. Jeg har jo ikke noget. Hallo? Hvor er du gik i gang med at bygge et eller andet, mand? Jeg ikke engang ved, hvad var. Hvor er der henne? Der er der. Ej, jeg glemte at putte våben i min armbryst, så kan jeg jo være lige meget. Oh, crap, jeg kan høre dig inden. Hvis jeg fyrer en pil på dig, så jagter alle dine dyr mig i død. Nej, for jeg er jo ikke med i gruppen, så det er teknisk set ikke mine dyr længere. Nå for helvede. Så kan jeg godt fyre en pil i måsen på dig. Ja, der skal ikke noget ved det. Ikke andet, du falder i søvn, hvis jeg rammer. Nej, de kom ikke efter mig. Hvor mange hits har jeg fået på dig? Hvor er der ikke? Jeg er ikke engang nogen torber. Er der ikke? Ja. Og nu kan jeg ikke finde det, nu bliver jeg virkelig bange. Hvor blev der ikke? Du står bare og griner et eller andet sted, mens jeg bare løber rundt. Det er overhovedet ikke sjovt, det her. Står du inde under din vejvand eller sådan et eller andet? Du står derovre, jeg har set dig. Du er bag rulle, Marie. Hvorfor er der ikke nogen tårer? Jeg synes sgu, at jeg rammer dig. Du har blod på knæet, mand. Jeg har godt tøj. Jeg skal lige passe på, at jeg ikke falder ned. Ej, jeg rammer en af dine dyr, det er jeg virkelig bange for. Nej, nej, nej. Men igen, det er ikke mine dyr. Nej, men det er det jo. Så havde det sgu angrebet dig.
Ej, du gør ikke nogen skade på mig. Jeg behøver slet ikke at løbe, men crap. Nå, så er det ikke engang sjovt. Nej, så kan, så kan det være lige meget. Nej, okay. Ja. Vi er tilbage, når ikke klikker ud. Ses. Ej, jeg kigger ud som et lys. Crap. Nej. Venner, se hvad der er sket. Hun har fået nokket mig ud, mand. Det er færdeligt, det her. Det er horrible. Bygge et fængsel. Ja. Det kunne være sjovt. Jeg har faktisk set, at man kan, at man kan bygge sådan en eller anden form for et bålplads eller sådan noget. Så kan man smide sine fjender derind, og så brænde dem op. Det bliver vi simpelthen nødt til at prøve det en dag. Ja. Det kunne være sjovt. Ej, jeg tør ikke mere. Jeg har næsten ikke noget liv, mand. Okay. Jeg har ikke nogen seng, og du har ikke nogen base. Det stukket helt af, venner. Lad os lige se, hvor længe er tilbage. 2 minutter, så er vi tilbage igen. Og nu slås vi ikke mere. Jeg stiller mig over i hjørnet. Du kan ikke finde mig. Åh, jo, så er jeg lige over i hjørnet. Crap. 10 sekunder, du skal nok starte okay. nu. Okay, så er vi tilbage, venner. Så er der kun 5 sekunder tilbage. 4, 3, 2, 1. Og så har vi en vejvand. Der er den. Vi skynder os lige at markere på den. Og I skal komme med et navn. Så lige nu, der hedder den ikke noget. Så skal vi lige have den pillet af behavior, og så deaktiveret ordning. Sådan. Det er en han. Level 316. Prøv lige at se. En fed gave. Og ja, vi er kommet i store problemer med det her med alliancer og krig og baser og hvad skal give skal. Hvor hurtigt, og den vokser pænt hurtigt, eller så? Tak skal du have. Okay. Jamen nu har vi sådan en fuldstændig voksen Vyron, og den er super. Det er faktisk ikke engang min. Hvad? Men den står i rød. Der står, jeg kan overtage den om 7 dage. Oh my god. Crap. Nå okay, venner. Lige så snart der kommer en fra ulvens stamme, så har vi en Vyron. Det skal nok lykkes. Men jeg tror, at jeg det... Jeg kan ikke komme med. Så fast, og jeg kan ikke flytte den, for den vil ikke følge med. Okay, ulven har virkelig hårdt brug for at sende medlem af gruppen. Jeg skynder mig at klippe en video og sætte den op. Ej. Jamen, her fra ulvens base og de andre, der nu engang er medlem af Tribe her. Og ulven er fri. Perfekt. Så vil jeg bare sige tak for i dag. Og håber, I har nyt afsnittet. Vi har i hvert fald haft det sjovt, mens vi lavede det. Og tak fordi du ville være med, ulven. Oh my god. Hej. Til vi ses igen. Ha' det godt derude. Pas godt på hinanden. Hej.